18 år gammel, to 18-årige i bagkæden for HB Køge. De har jo i enkelte kampe i sæsonen spillet med en gennemsnitsalder på 19, forestår et ophold i Middlesbrough, som vi ser ham ind. Dominic Vinicius med bolden her. Elgård. Fysisk underlegen i hvert fald. Så hurtighedsmæssigt kan jeg godt forestille mig, at HB Køge har lidt at byde ind med overfor Vejles lidt større spillere. Lee Rochester takles han ellers i god gænge. Scoringer i de seneste tre. Jeg kommenterer for, at han har vist for lidt i de to seneste kampe. Men det er altså også en spændende spiller. 18 år gammel. Fra Fredericia, rødder i Kosovo har han. Jeppe Simonsen kan ikke forstå, at han ikke bliver begunstiget af et frispark i situationen. Så en herretakling. Chancerig. Seværdig åbning, vi har fået her i herfølge. Det er en fuldstændig retten i Glostrup. Der passer fløjten. Kasper Madsen, 33 år gammel. Man har jo blevet snydt af en dommer i forbindelse med en offside-scoring. Det var Kløvermarken, serie 4. Så skrev det debut tilbage, så sender vi en ordentlig dommer, så kommer man ud fra første division. Operation som omstilling Vejle Rasmussen, der er fint tilbageløb fra HB Køge i denne her ombæring. Men når det så er sagt, så taler vi også om, at første division er jo lige præcis den størrelse, hvor jamen det er jo tæt på, den er helt lige. Altså der er jo ikke noget helt. To bedste spillere for Vejle offensivt i første halvleg, men altså måske han snart til at score Patrick Rasmussen med tanden. Det kan også være en kamp for ham at tanke selvtillid i, og det kræver altså en scoring. Men det er også en kamp. Stor og stærk center forward, der er jo stærk i luften. Stærk til at holde ved bolden, og så sparker han godt. Vejle, som spiller om få dage igen mod Amager. Den er af Vejles offensive spillere, man har set mindst til. Ja, det er jeg enig i. Han håber ellers godt de første kampe i sæsonen. Der tænker ham der, han bliver interessant. Nu baner også lidt mere besværligt. Schob og Elgård ved bolden. Det bliver Schob, der hælder den frem. Lige pandebræsken på Henrik Madsen. HB Køge får den retur igen. Vinicius. Tryk, men altså, vi kan kort ned til at sige, generelt set har HB Køge ikke været ret gode der, hvor fodboldkampen bliver afgjort. Det er defensivt, og det er offensivt. Och att det var en fin första halvlek, men det är också för att vi har en karaktär defensiv som är oj. Sorry. Gult kort. Sorry. Mycket känslor här på sidan. Visst är psykosen om netop det här med Undo är. Men senast mot Vendsyssel spelade han sin hittills allerbästa kamp i Vejletrøjen. Skidt aflevering. Nej, den bliver omkring indskiftning for HB Køge. Det var Vejle-navn, der kom på. En rimelig god ungdomsafdeling i HB Køge, og de ved spillerne, de får chancen. De har en målsætning om, at 33% skal være egenavlet. Så det han skulle. Så kommer han jo ind her, efter at Rasmus Nielsen, anføreren for sidste sæson, han valgte at tage til AB.